retsvidenskabelig forskning giver ikke mening, hvis det ikke sker i et nært samvirke med det omgivende samfund. Det er der, retsreglerne anvendes, og man kan vel sige, at retsreglerne er samfundets skelet. Men der er forskellige måder, man kan skabe forbindelsen på. Da jeg blev kandidat for mange år siden fra Aarhus Universitet, blev jeg umiddelbart efter eksamensbordet ansat på universitetet, hvor jeg så at sige kom i mesterlære og lærte forskningens grundprincipper ved at se Ilum og Stigeren sådan over skulderen, afsluttende med licentiatgraden. Og derefter var det nødvendigt for mig at komme ud i samfundet og så at sige gøre samfundet til grundlaget for min forskning. Så jeg forlod universitetet i januar 1975 og blev advokaten, der forsker, eller forskeren, der driver advokatvirksomhed. Ved siden af har jeg fra midten af 80'erne suppleret med hverv som voldgiftsdommer. Mit forskningsområde har altid været entrepriseret og personselskabsret. Disse to områder har ikke andet med hinanden at gøre, end at begge områderne er ikke lovreguleret. Og det vil sige, at regeldannelsen sker via retspraksis, domstolspraksis, herunder højesteretspraksis og gennem voldgiftspraksis, og så gennem den kontraktpraksis, som de agerende parter anvender. Og her får forskningen og retsvidenskaben en ganske særlig rolle ved at indgå i et samarbejde med domstole og voldgiftsretter og kontraktparter med henblik på at medvirke til at skabe det rigtige og hensigtsmæssige regelgrundlag for den aktivitet, der udspiller sig. Da jeg begyndte at arbejde med disse to områder, der var jeg stort set den eneste i landet, der beskæftigede mig med dem. Men jeg har med stor glæde konstateret, at der siden er opstået en omfattende aktivitet, specielt på Aarhus Universitets Juridiske Institut, som i dag er det førende forskningssted inden for entrepriseret og personselskabsret. Og når vi ser på fremtiden, så ser jeg hen til fortsat arbejde med udviklingen af disse områder i nær kontakt med Aarhus Universitets Juridiske Institut.